Filmen præsenteres i samarbejde med Hergela. Hergela er skandinavisk, og vi har undervejs kaldt det Hergela of Scandinavia, og har fjernet Scandinavia i vores signaler i markedet. Men den måde, vi tænker på, så tænker vi skandinavisk og skandinavisk jagt og skandinavisk klima og natur. Vores historie stammer jo fra Sverige, og vores DNA kommer fra den svenske ødemark, og vi har udviklet kollektionen derfra. Og gennem de sidste mere end 30 år, der har vi konsolideret vores markeder primært i Europa, og fokuseret på den jagt, der findes i Europa. Men den jagt passer naturligvis også til jagten på andre kontinenter. Er der forskel på udfordringer fra land til land? Ja, det er der. Jagten er jo forskellig fra land til land, og vi er jo stolte af vores historie. Vi har brugt mere end 35 år på at raffinere vores forretningsmodel, og forstår på den måde, hvad forhandleren og hvad jægeren i de enkelte lande har brug for. Vi ved for eksempel, at når jægeren i Danmark er klar til bukkejagten i maj måned, så vil han ikke vente en uge eller en måned på at få sin nye jakke. Så har han en forventning om, at det kommer dagen efter hos hans lokale forhandler. Og det system, det har vi brugt mange år på at raffinere. I relation til jagten er der selvfølgelig forskel på, om det er de enkelte europæiske marker, hvor vi har en fuld kollektion, der dækker alt. Men vi har også produkter, der dækker til jagten i Sibirien, eller på savannen, eller i Sydamerika. Så I favner egentlig bredt over jagt i stort set hele verden? Ja, vi er stolte af at kunne dække eller repræsentere en kollektion, der dækker et globalt marked. Jennifer, du designer og udvikler jagttøj hos Hergela. Kan du fortælle lidt om, hvordan det er at designe jagttøj hos Hergela sådan generelt? Ja, vi starter en proces, som vi kalder en brainstorm, hvor vi kalder ind, hvor vi kalder forskellige sælgere ind, nogle af vores hovedagenter. Og så har vi en masse jæger, der også kommer ind, som tester vores tøj, og som giver os en masse input til, hvad vi skal gøre i de kommende år. Og det er sådan set sådan, vi starter processen. Og så går designeren tilbage og får tegnet på nogle tegninger, og så starter vi med en første proto og kigger på den og laver de tilrettelser, der er nødvendige. Og så kommer der en anden proto, og til sidst så laver vi salgsprøver, som er klar til sælgerne. Og her er for eksempel et godt eksempel. Vi har en jakke, som er affødt af vores klassiker, som hedder Pro Hunter. Og det er et materiale, som er meget slidstærkt. Men det larmer, og det er en af de ting, vi skal arbejde på, og få det til at blive lydløst, således at det lever op til alle kravene hos en jæger. Og på denne her, den er faktisk stadig under udvikling. Vi prøver at lave den så let som overhovedet muligt, så stærkt som overhovedet muligt. Og de to komponenter gør, at materialet er svært ved at være lydløst. Så den er stadig under udvikling, og den har været igennem nu to års udvikling. Så vi arbejder stadig på det. Så lige nøjagtigt den pågældende model der, den er så kasseret, fordi den er kasseret. Den rammer simpelthen for lige meget. Præcis, ja. Den er ikke perfekt endnu, og det er det ultimative, det er det vi går efter. Ja. Så vi har også et andet eksempel, for eksempel en jakke, som vi lige har
har leveret til butikkerne, det er den, vi kalder Metro. Den startede med at være skrå, lynlås. Det var efter en masse tests, gennem alle de faser, vi går igennem, måtte vi konkludere, at det var til gene for det brug, den skulle bruges til. Og vi endte så med en lige lynlås. Så der kan man se, at produktet kan starte et sted og ende et andet sted. Og hvor langt tager sådan en proces cirka, før vi er, fra idéerne er kommet til det her i butikkerne? Det tager cirka 2 år. Vi starter med de fleste produkter. Det tager cirka 2 år, men mange af dem kan tage flere år, som for eksempel den, jeg viste dig før. Ja. Den er stadig under udvikling og kan tage op til 4 år, før den kommer ud i butikkerne. Hvorfor ligger Hergela-tøj det prisleje, det gør? Jamen det gør det, fordi vi bruger, vi har ingen kompromiser på vores kvaliteter. Altså vi går efter det allerbedste, og der er ikke tale om nogen som helst kompromis på funktionen. Og det koster. Metervarer, der skal kunne noget, altså smarte materialer, de koster. Så det er derfor, ja. Hvad er det nyeste inden for jagttøj og trends? Vi kigger meget på intelligente materialer, smarte materialer. Det kunne også være materialer, der kan ånde og holde vandet ude, uden at man bruger et membran. Man kigger meget på at undgå alle de her forskellige stoffer, der indgår i at klistre et membran på et stykke tøj. Vi kigger meget på safety i jagt, og vi kigger også meget på 3D-print. Og printetøj ser vi også kommer meget i fremtiden. Hvordan er det at være kvinde og designe jagttøj primært til mænd? Jamen, der er ikke forskel for en kvinde at designe til en mand eller en kvinde, når vi taler funktionstøj. Fordi funktionerne er sådan set de samme, uanset om du er mand eller kvindelig jæger. Jeg er selv jæger, så jeg forstår behovene. Så der er i princippet ikke rigtig nogen forskel. Men er der behov for at lave en forskel for at tilpasse noget af tøjet mere målrettet til kvinder? Ja, det er der. Vi ser, at altså, vi har de samme behov som mænd, men vi har måske behov for, at æstetikken eller den sidste pasform ser lidt anderledes ud. Og selvom vi går på jagt, vil vi gerne se godt ud, når vi går på jagt. Hej Brian. Hej Nicolaj. Du designer og udvikler jagtgrej hos Hergela. Hvad bliver det nyeste trend inden for jagtgrej? Det er jo noget, der er grønt eller camouflagefarvet naturligvis, men også noget, der er let, det er vandtæt, det er noget, der er brugbart på jagt. Ja. Og en af de nye ting og de nye trends, som kommer, er jo udstyr, som kan bruges i vores område, altså i det nordiske område, når vi går på jagt. Og en af tingene er den her nye kikkertsel, som vi har lavet. Alle, der går på jagt og har prøvet at være lidt ude i skoven, kender jo til det her med, at linsen den dukker, eller den bliver våd, når det regner, og man kan ikke lige få kigget den op, og man kan ikke lige kigge på det, når man har brug for det. Og der har vi lavet sådan en lille sel her, som sidder tæt til kroppen. Når man kravler eller pyrser, så hænger den fast ind til kroppen. Den hænger ikke at dingle og slå ind imod maven, eller skal om på ryggen og ligge, eller et eller andet. Den bliver ved med at hænge her foran. Den er med magnetluk, så den ingenting siger, når man åbner og lukker den. Og når man skal bruge den i længere perioder, sidde og spotte, så gør man bare sådan her, da magneten hænger op over den. Og det vil sige, at man kan tage kikkerten op og ned. Meget nemt. Det er en af de nyere ting, vi har lavet. Og vi har brugt de sidste par år på at prøve at lave noget brugbart, noget som er funktionelt og noget som går i god trend med vores beklædning for eksempel. Så vi bruger de samme materialer i dag. Og hvis vi har herovre, kan du prøve at se, der har vi en ny rygsæk. Det er en rygsæk, som er lavet til jagt. Det er en smal rygsæk, hvor der er våbenetui, som sidder her, hvor der er plads til både rifle og haglbøs, men især rifle med stor kikkert.
våbenhylster kan tages af, sådan som man har en lille, det som svenskerne og nordmændene kalder for en hundeførerrygsæk. Norge og Sverige vil sådan noget her også blive brugt på fjeldet til ryber, derfor hønsegalger, på almindelig pyrsjagt osv. I Skotland for eksempel, der vil man pille sådan noget som det her af. Ja. Men det er en meget lille, let, kompakt rygsæk, som kan komprimeres midt på ryggen, sidder fast. Man kan kravle med sit våben, man kan gå med sit våben. Det kommer ikke i vejen, og især når man skal hjem og eventuelt har skudt noget, så kan man have sit våben siddende midt på ryggen. Man har ikke nogen problemer med, at det hænger og dingler, når man skal trække vildtet ud. Og det er sådan nogle ting, der er store muligheder i, og især for os, fordi vi kan lave det i forlængelsen af vores beklædning, sådan så det passer til. Jeg tænker, den er meget smal. Er der noget volumen? Er der nok plads i den? Ja, det her er jo en dagsrygsæk for eksempel. Den er på 12 liter. Der kan ligge et par sokker, der kan ligge et sæt varmt undertøj, der kan ligge en drikkedunk, der er lavet specielt lommen til en termokande. Og alt sammen til det, man bruger til en dagsrygsæk. Det er jo, at der er en kompressionspose i, sådan, så det beklædning, man har med, kan komme i en kompressionspose. Vi kan komprimere det så hårdt som overhovedet muligt. Og det er 100% vandtæt hele dagen. Og en rygsæk er svær at lave 100% vandtæt, fordi der er syninger, der er lynlåse, og den kan ikke være 100% vandtæt normalt. Men det kan den ved hjælp af en kompressionspose inde i sækken. Derudover er den jo smal. Hvis man vil gå med sit våben på skulderen samtidig med at have en rygsæk, så kan du gøre det med sådan en som den her. Det kan du ikke med en bred rygsæk. Nej, det er du ret i. En tredje ting, som kommer i år som en nyhed, er den her, hvad skal vi kalde den, hybrid af en rygsæk eller en vest. Det er også en af de helt nye idéer og tanker. Måske ikke så meget på det danske marked, men på vores internationale marked er det en, som der bliver kigget en del efter. Det er en jagtvest, som kommer både i camouflage og i grøn meltonguld. Det er en letvægtsbeklædning til at bære sit grej i. Store lommer. Der er kompressionstaske i. Der er vandtæt mobilpose i. Der er net til at hænge sin jakke, når man går på fjellet, og det bliver for varmt. Der er store sidelommer på bæltet, som fungerer som patronlommer med magnet, så de ikke larmer. Og med selvfølgelig en sikkerhedsluk på dem også, så du ikke tager den. De er til at tage af, hvis man ikke vil have dem på. Og kan monteres også i bæltet, hvis man har lyst til det. Der er helt åben ryg, sådan så man ikke sveder. Og så er hele konstruktionen i selve sækken lavet som et bære rygsæk, bære net til helt op til sådan noget som et stykke råvild for eksempel, som I kan se på billedet der. Det er en flot sommerbuk, som ligger ned i. Og det er jo et lige så vel som man i Skotland og i Østrig har brugt den til enten at bære gemser ned med, eller overvilde ned med fra fjellet eller fra bjergene. Det er sådan noget, man bruger de steder. Nok tvivlsomt, hvor meget man bruger det herhjemme til sådan noget, der vi ikke har så langt frem og tilbage. Men det er en af de nye ting, som vi også har lavet. Nu har vi set lidt forskellige nye produkter, jeg har lavet til jagtgrej. Her kan jeg lave mest kendt for jagttøj og beklædning. Kommer vi til at se mere af den her slags fra jer af? Ja, det vil vi komme til. Det er jo helt naturligt i vores udvikling og vores ekspansion i firmaet, at vi bliver flere og flere mennesker. Vi får flere og flere lande, hvor vi sælger til. Og forespørgselen på produkter, som for eksempel læner sig op af beklædningen, bliver større og større. Og vi får flere og flere ressourcer til at kunne gøre det. Så ja, der vil komme væsentligt mere herkelig hardware på markedet, både inden for det klassiske og inden for det sådan mere udfordrende. Så der vil blive over hele linjen. Anette, du er en del af design og udvikling af jagtsko. Er der noget bestemt, man skal tænke over, når man laver fodtøj til jagt? Jamen komfort, stabilitet for at holde på dine fødder undervejs, alt efter hvad underlag man går på. Og så stødeabsorbering, det er nogle af de vigtigste ting. Temperaturregulering også i forhold til folk. Jo enten får meget varme fødder, eller hurtigt kan blive kolde, alt efter hvor længe de skal være ude i naturen.
Er der nogle faste elementer, der indgår i en jagtsko? Jamen, vi har lining for isolering. Vi har vores indersål i forhold til komfort og stødabsorbering. Og vi har vores sål. Vi har snøren. Og vi har heelnut her, som sørger for noget... hvad kan man sige? Den gør støvlen stille, når du sætter dig ned, og den gør den komfortabel. Så vi har mange forskellige punkter, alt efter hvilken jagttype vi er ude i. Jeg tænker lidt, en sko er en sko. Hvordan innoverer man en sko eller en støvle? Vi går meget op i at se det med jægerens øjne af jæger. Vi tester jo vores fodtøj meget grundigt i naturen og under jagten, under de forskellige typer, for at se, hvad er det, der kan skabe udfordringer og hvad godt. Så det udvikler vi på, og så har vi et godt samarbejde med Vibram, som er et meget kendt mærke for vores solejer, og med Ortholite, som er et meget kendt mærke for indersoler. Så dem samarbejder med på tværs og prøver at finde ud af, hvad er der nyt på markedet, hvad bevæger sig, hvad er godt for jagt. Og hvordan udskiller Herkela støvler og sko sig så fra andre producenter og mærker? Jamen, vi læner os faktisk rigtig meget op af den sportslige verden, fordi de har også meget med temperaturregulering, stabilitet i foden og derhenad. Så det tror jeg, vi er de eneste, der gør. Christian, du er lagerchef her hos Herkela. Ja. Hvor meget har I egentlig på lager? Jamen, vi har jo 1250 forskellige varer, fordelt på 7.500 varenumre på grund af mange forskellige størrelser. Og hvor stort er lageret? Lager, der har vi 7.000 kvadratmeter. Så. Hvornår er I allermest travlt? Det er jo lidt forskelligt. I varemodtagelsen starter vi hen omkring sidst i maj og juni og juli, hvor vi får for 1-5 container dagligt samtidig. Og på årsplan lægger vi i varemodtagelsen på omkring 150 container ind, plus en hel del støbgods. Og er det så kun Herkela-produkter, eller er det også andre ting? Det er jo Sealand, det er jo egen produkter, det hele vi har her i huset faktisk, ikke? Egen design på Sealand og Herkela. Og så får vi det modsat travlhed, når vi kommer op i den anden ende, som vi står nu, i pakkeri. Og der starter vi jo der sidst i juli, og så kører vi ellers på resten af sæsonen af år og uge faktisk, hvor vi gerne skal have rygende travlt. Og der ryger omkring 360-450 pakker ud om dagen, plus pallegods i den tid her, så det... Er der travlt op til jul? Der får vi også juletravlhed. Der kører en del damer der, og nu også herrer, der køber til deres damer, siden der er en del damer, der går på jagt, så det er jo dejligt. Så det kan vi se på vores salg af dametøj, det er stigende, så det der er rigtig travlt der. Det gør vi ikke. Jeg synes, vi har en relativt lav procent. Hvis vi lægger alle vores varer sammen i en stor pulje, så er vi lige over 1%. Og det synes jeg egentlig er meget okay. Er det så differentieret på Herkela og Sealand? Nej, det er, hvis vi tager alt vores varer og lægger deroppe i en stor pulje. Og så er der selvfølgelig nogle varer, der skiller sig lidt ud. Du kan jo have en produktion, der går lidt mere galt en gang imellem, men det trækker jo selvfølgelig lidt op. Men generelt er det ikke... Hvad gør man som forbruger, hvis man får et skade på sit Herkela-udstyr? Så henvender man sig ned i sin butik, hvor man har købt det. Vi bruger en masse tid til at tale med vores butikker om, hvordan vi ønsker at håndtere reklamationerne. Og de er mægtig gode til at tage en beslutning på stedet som regel, for de fleste af reklamationerne. Det er sjældent, de behøver for os med ind i billedet. Så alle reklamationer i Danmark går typisk til den lokale forretning. Hvad vil sådan hele verden gå alle reklamationer hertil? Det gør de ikke. I de fleste lande har vi en agent, som vi har... uddannet til at varetage reklamationerne også. Så der henvender sig butikkerne sig til agenten, som så kan tage en beslutning. Er der nogle lande, der brokker sig mere end andre? Der er stor forskel på os.
man skal ikke så langt væk. Bare man tager over til Sverige, så er der forskel på, hvordan vi ser på tingene. Men skal vi tage dem, der brokker sig mest, så bliver nok englænderne. De har en helt anden måde at håndtere tingene på og bruge tingene på. Hvis de køber et par gummistøvler, så tager de dem på og tager dem ikke af, før de er slidt i stykker. Så det er bare anderledes. Jamen, Herkela har udviklet sig meget kraftigt de seneste år, så Herkela udgør 40% af omsætningen i Zealand. Den er under udvikling, og for den har vi defineret, Herkela er blevet defineret som varemærke. Og det har så gavnet os på forståelsen i markedet og kundernes opfattelse af os. Derfor så er Herkela-omsætningen i større udvikling end alle de mange andre ting, vi sælger. Men det arbejder vi også på at gøre bedre på de segmenter, hvor vi sælger mindre end Herkela. Jeg er næsten nødt til at spørge dig, hvor meget I omsætter for. Ja, det er også et godt spørgsmål, og det er vi også drevet af til hverdag, at omsætte og drive virksomheden frem, mål på omsætning. Men det er ikke sådan, vi måler os i markedet. Der måler vi os på at levere gode varer til jægerne, og ikke at være størst. Så vi offentliggør egentlig ikke vores omsætning. Den bruger vi til at drive virksomheden, men det er ikke noget, vi bruger til at drive forståelsen af Zealand frem i markedet. Hvordan ser du så fremtiden for Herkela? Jamen, jeg ser fremtiden for Herkela som arbejdsom og innovativ. Altså, vi skal hele tiden tilføre nye løsninger inden for udstyr, som er Herkela, og fodtøj, som er Herkela, og det tøj, som vi er så kendt for. Og når vi tilfører innovation til markedet, så ser vi fremtiden for Herkela som værende markedsledende på gode løsninger. Er der et særligt Herkela-produkt, du er stolt af? Jeg er stolt af samtlige produkter, vi har på Herkela, for de er alle sammen udviklet med en bagtanke. Men der er en historie om et produkt, som er 6 år gammelt hos os, som er et vindstopperprodukt, som er en vendbar vindstopperjakke, som hedder Camco. Og den har ligget hos os i de første 4 år, og den har en rød side på den ene side og en brun på den anden, og den nu er vendbar. Og den røde var faktisk en forhindring i starten, men lige pludselig blev den røde farve meget accepteret i jagtmarkedet for sin genkendelighed og for at der stod Herkela ned af den. Så det produkt er faktisk det bedst sælgende produkt, vi har i enheder, og det er internationalt. For det, der er sjovt at se, det er, at når man udvikler noget, så kan det normalt gå på varierede markeder, men Camco sælger på samtlige markeder, vi er på i øjeblikket. Og det er fortsat i udvikling. Så det er jeg stolt af.